Klaksvik-agtigt navn. Men vent. Er du færing, vent? Du er simpelthen så fucking syg i hovedet. Det ved du godt, ikke? Krammer for helvede. Hvad har du gjort af skalpen? Vil du fortælle mig det? Det er dens. Ja, du siger, at du gør alt det, den siger. Men hvad lige den er? Den er den. Hvordan i himlens navn kan det syge menneske få lov til at vade direkte ud fra den lukkede? Bens medicinering har altid virket, så han har altid haft udgang i dagtimerne. Han er en af mine fredeligste patienter. Altså, jeg ved godt, at de fleste mennesker de går i kirke for at synge salmer. Ikke for at skære halsen over på præsten. Men han er røvkedelig. Jeg har også oplevet præster, der trængte til at få snittet halsen. Det er ikke nær det. Forstår jeg godt. Men altså, Bent. Rent faktisk at gøre det. Så det er din GPS? Hvad er det? Et kort, tror jeg. Det er trinbrættet op til kirken. Er dig, der har tegnet det? Den! Så den har tegnet det. Så det er sådan en eller anden kraft inde i dig, der fortæller dig, hvad du skal gøre. Nu skal du møde en med et rigtigt navn. Så. Og vise hun om det. Du kender ham sikkert fra Torshandstad. Kommissær Wermer. Jeg synes også, det er sjovt at gå og skalpere kvinder. Men nu bliver han pissesur på dig. Er den pissesur? Ja, for fanden. Han bliver pissesur på dig, sådan en copycat-killer, der går og stjæler en skalpe. Pisse sur på dig, Bent.